Man kan næsten sådan betragte det som et herregårdsagtigt anlæg, der dengang er blevet opført i det åbne land og i en kontekst med egetræer og park og helt normale byggematerialer som de gule og de røde mursten. Altså, det er jo nærmest som at bo i en seværdighed, hvor man kan slappe af og lukke øjnene bare et lille øjeblik. Det er jo ikke bare nogle lejligheder i Aarhus. Det er jo væsentlige historiske rammer og faktisk en del af den nationale kulturarv. Det her sted er bare virkelig ud over det sædvanlige. Her er endda et kirkerum. Hvilken boligforening har lige det? Det er noget helt for sig selv. Det er almene boliger med en helt unik beliggenhed og i nogle historiske rammer med masser af sjæl, som vi som arkitekter har kæmpet for at fastholde i projektet.